Hej og velkommen til Fialas Tarot ugeoplæg for uge 37 2018. Jeg har trukket tre skønne kort, som ser således ud. De hedder Five of Cups, Temperance og The Moon. Lad os se, hvad de byder ind med. Vi starter med Five of Cups. For nogen kan det handle stadig om noget. Det kan være frygt, angst, ikke i at I måske ikke går ind i det, I bør gå ind i følelsesmæssigt. I skal måske ind og træffe nogle valg, der ikke er særlig sjove, som også går ind og bliver distraheret netop af dine følelser, måske din sensitivitet til dig, der er sensitiv. Og nogen kan have det svært ved at se det, de ser, eller mærke det, de mærker, eller det kan handle om, at det bare føles tungt, og det føles irriterende, og det er som om, at der måske stadig er noget modgang. Det er som om, du stadig ikke helt får set det, du bør se, eller det, du bør føle, eller det, der egentlig er lyset for dig. Det kan være svært for nogen stadig at finde den der renhed, den lethed, som vi alle søger ubevidst. Og nogen bliver måske ved med at bære på det mørke eller den tunge energi, som kan være for andre, som det kan være for inden for dig selv af, i at du ikke arbejder med det, du selv er, eller portere dig i at gå imod lyset selv, eller måske sætter dig fri til at komme fremad og imod alt det, som egentlig gavner dig. Noget har været, noget er anderledes, meget er anderledes herfra. Du kan ikke blive ved med at gøre det samme, eller tro, at du kan stå i samme position og stadig forvente, at du erobre på ny. Du kan ikke blive ved med at erobre, eller komme videre ud i den her skønne balance, som havet afspejler, af gode valg, gode ønsker, manifest. Det sker harmonisk, det sker balanceret, fordi at du står dig selv, og du står stærkt, og du kan endda næsten stå på vandet. Her er det, at der bliver vist, at nogen ikke er der endnu. Det kræver arbejde. Det kræver nogle indsigter til at forstå, hvordan du arbejder her, arbejder imod det og arbejder herfra. Intet er, som det har været før. Intet er, som det har været igennem de sidste 10-15 år. Meget er forandret. Meget er rigtigt anderledes. Skal jeg sige, det er rigtig meget anderledes. Noget kan føles meget, er det ikke harmonisk, det er stadig ubalanceret, måske også trivielt, skal jeg sige, for nogen. Og det er der noget, du skal til at virkelig arbejde med. Og det kan være på flere områder. Fem kopper, der alle sammen står med hovedet nedad. Det betyder også, at du skal til at skabe den forandring. Det er din valg, det er dine ønsker, der stadig ventes på. Der ventes på, at du manifesterer. Du gør noget anderledes. Du bygger noget mere. Eller du vælger anderledes. Eller du sætter mål for at opnå mere, større, bedre. Noget, der er mere harmonisk. Og det kan være på mange områder i dit liv. Fem kopper, der står på hovedet. Tiden er til at forvente. Din tid er til at gå imod og skabe det nye liv i de nye energier og ikke holde fast i alt det gamle. Og så tager vi lige Temperance. Hvad siger hun? Det handler i høj grad om at ikke at tage, egentlig at tage din egen balance seriøst. Igen, og det bliver sagt gang på gang, men uden din balance er du ikke noget. Uden din harmoni sker intet. Uden din renhed, lethed og lysten, så
er der ingen energier, der har lyst til at samarbejde. Jo, alle de mørke energier, alle de dystre energier, alle dem, der har lyst til at holde dig fast. Men vil du stadig være fastlåst? Eller er du klar til at tage derud, hvor der er harmonisk, kærligheden omfavner dig, idyllen af dig, fordi den kommer inden fra dig selv? Det siger, når du vælger nogle nye steder, et nyt sted at bo, et nyt job, en ny partner, eller hvad det kan være, du har lyst til at forandre, så vil du finde den her idyll, fordi den er jo allerede inde i dig selv. Det er sikkert blevet sagt masser af gange, men der er bare stadig alt for mange, der tror, at vi kører bare videre i livet. Vi skal ikke forandre, eller forandringen sker af sig selv. Forandringsprocessen går du ind i, når du træffer valg og ønsker. Men ikke før. Men processen skal du selv rejse. Den skal du selv være med til. Med til at arbejde, samarbejde med. Tag den alvorligt. Sæt tid af til den. Sæt tid af til fordybelse. Meditation, gåture, alene tid. Tid, der ikke er stresset. Det er nu eller aldrig. Og så tager vi the moon. Fuldmåne. I den her tid er det virkelig, hvor lyset skal ind over. Det vil sige, har du stadig noget omkring dig? Eller er der noget i din egen, dit eget liv, din omgivelse, som ikke fungerer? Job, kærlighed, boligen, eller familien, eller familielivet, kollegaer, det kan være hvad som helst. Så er det din mulighed nu for at virkelig at indse det, at der skal noget til for dig af. Månen kommer, og fuldmånen kommer jo og renser dig. Tag det af sted, som du ikke skal bruge mere. Men hvis du holder fast, får du ikke formået at slippe det. Det er forskellen. Hvis du kontrollerer, du holder fast, kan fuldmånen, energierne, ikke komme ind og slippe det. Udover det, giver du endnu mere plads til dit ego, i stedet for til din sjæl. Og da din sjæl er dig, din sjæl er den, der får dig til at harmonere, til at leve, til at elske, til at have lysten til endnu mere, til endnu imod en større rejse, både indad og udad i verden. Så det er den, du skal prioritere. Egoet skal du arbejde med at holde nede. Det kan du gøre på mange forskellige måder. Men des mere din spiritualitet kommer i front, des mere du tør udleve dig, des mere du tør satse på dig, des mindre kommer Mr. Ego ind her. Han kan ikke få plads. Heller ikke, hvis du bruger, gå ind og ejer din egen styrke. Gå ind og arbejder med din styrke. Styrken kan du finde på mange måder. Ved at få oprejsning, ved at få succeser. Ved at træne, at du har det godt med dig selv. Ved at spise sundt. I hvert fald i hverdagen, så du har det godt med dig selv. Ikke gå hen og lave en masse, eller opsætte en masse laster eller noget, der holder dig nede. Man kan sagtens også leve usundt, uden at være belastet, for eksempel. Uden at det er egoet, men det er et valg, fordi du føler, at du fortjener det. Der er forskel. Der er forskel på at leve i lyset og gøre noget, du vælger. Eller at det er mørket, der trækker dig ned i det, du ikke vælger. Men fordi du ikke får valgt, så kan mørket trække dig hen i det forkerte valg. Fuldmånen er her for at sige, at din tid er til at åbne for din egen spiritualitet. Vær dig selv. Vær dig. Og tur gå ud af de nye veje imod nye horisonter. Vær bevidst. Mere bevidsthed får jeg ind. Formå at samle det hele. Og igen også tur satse. Tør nu, at du skal tur satse på dig. Du har tre store kort her.
der er power, der er lys, der er mørke, der er det hele. Der er også følelser, der er kærlighed med ind over. Livet rummer det hele, du rummer det hele. Og det er derfor, at det skal du få sat sammen. Det skal sættes sammen nu. Du skal satse. Du skal investere. Investere kan godt være ved indflytning. Hvis du har brug for at bo på landet i et hus derude, så er det måske det, at du også skal investere. Men du skal sandelig også investere i, at du hver dag arbejder imod din renhed, sundhed, dit idyl, din egen spirituelle rejse. Og ikke mindst, også har et liv, der omfavner dig hver dag. For hvordan skal du kunne leve et liv hver dag i balance, hvis ikke for eksempel jobbet matcher, eller din partner hele tiden vil skændes med dig, eller det kan være hvad som helst. Livet er dit valg. Men du skal sagt suse med til at komme i sving nu, hvis du vil have at eje og mærke den nye forandring, som netop er på vej, som har været på vej, som træder i højere og højere kraft her, hen imod slutningen af året, som giver den her kærlighed på et højere plan, end du nogensinde har mærket. Så det er, hvad kortene sagde denne gang, og vi ses i næste uge.